Hey. Godmorgen, folkens. Velkommen til tredje dag på Island. I dag der skal vi blandt andet ud og se Den Blå Lagune. Det er det, I har anbefalet allermest. Det skulle være fantastisk. Men lige inden, der skal vi faktisk til en lavatunnel, som skulle også være fuldstændig fantastisk. Det er noget, vi bookede gennem Get Your Guide, som er sådan rimelig godt sted til alle lande i hele verden, til sådan nogle aktiviteter og sådan noget der. Og så er det sindssygt nemt, og så betaler man bare der. Så det er meget lækkert. Men der skal vi ud først. Der er cirka en halv times kørsel til. Og der skal vi have hjelm og alt sådan noget spændende på. Så skal vi ikke bare komme ind i bilen her, og så komme mod af den her lava tunnel. Så er vi kommet til det her lava tunnel. Man kan allerede fornemme, at stenen er mørke og så videre. Skal vi komme derind? Skal jeg hjælpe mig alt muligt på? Okay, folkens, vi er kommet ind i grotten nu. Det ser spændende ud. Vi har fået vores gear på, en hjelm, så det er safety first. Det er jo ikke ufarligt, det her. Det er sgu fedt. Prøv lige at se her. Hey. Så har vi altså lige fået lidt informationer. Der er omkring 700 grotter her på Island. Og hun siger faktisk, at der er masser af nu, der ikke er blevet fundet. Så det er spændende. Men nu går vi altså herned. Hey. Vi har været inde i omkring 40 minutter nu, og hun snakkede om det her med, at der er absolut ingen lysforurening herinde. Og hun prøvede faktisk at slukke lyset, hvor vi lige stod i et par minutter uden lys. Det var virkelig sådan surrealistisk, for der er absolut ingen lys overhovedet. Det var virkelig, virkelig spøjst at opleve. Fordi man egentlig, altså det var mærkeligt, der var slet ikke noget lys var overhovedet. Det var en syret følelse, og nogen kan godt faktisk blive lidt klaustrofobisk af det, følte man ligesom ikke. Så hvad sker der? Så nu skal vi tage lidt billeder, tror jeg. Lidt Instagram halløj, så skal vi ud. Det er fantastisk, 100% anbefales. Så er vi altså kommet til Den Blå Lagune efter den her super nice tur i de her grotter. Det var virkelig fantastisk at se, og nu er jeg altså kommet til Den Blå Lagune, som er det, I mest anbefalede. Det skulle være virkelig, virkelig nice. Vi skal bare ind og chill, slappe af, og så håber vi lige, at vi kan få slappet lidt af også. Jeg er spændt på at se, hvordan det føles, og hvor varmt det egentlig er, fordi man kan se nogle damper, der skyder op. Så jeg skal ikke bare komme derind af. Jeg glæder mig helt vildt. Bare prøv at se den her entré her. Det er så fantastisk. De næste klip, der kommer nu, har desværre rigtig, rigtig dårlig lyd. Jeg kom til at sætte en forkert indstilling på min Osmo Action, og derfor er det altså ikke specielt god lyd, så jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger. Men her kommer klippene fra Den Blå Lagune. Så har vi lige haft en lille skyller, og Vi skal under. Vi skal have fryser. Der er omkring frysepunktet lige nu. Ja, det er så fint. Her har vi altså Den Blå Lagune. Prøv at se, hvor diset her er. Dampende og lækkert. Nej. Skal vi komme i? Ja, det skal vi bare. Nej, okay. Det er så dejligt varmt. Nej. Så er det nu, folkens. Nej, hvor er det nu, folkens? Prøv lige at se, folkens. Åh, det er perfekt. Nej. Shit, der er glat der. Det er lækkert. Fuck, hvor er det lækkert, folkens. Det er sådan perfekt. Perfekt temperatur, det her. Ej. Fuck, det er diset. Det, der er det fede ved det, jeg synes, det er, at hvis man lige får det en lille smule for varmt, så kan man bare stille sig op. Og så er det bare koldt lige, så kan man lige køle lidt ned. Men det er faktisk perfekt temperatur. Jeg er normalt sådan rimelig sart for varme. Jeg synes det er perfekt, perfekt temperatur. Men det koster omkring de 700 kroner til jer, der er interesseret på den lille park. Der får man en lille maske på, noget et eller andet, man bliver smurt ind i. Og så sådan en lille drink og sådan noget. Det tror jeg, vi skal have der her nu. Hvad så, pap? Er det lækkert? Det siger her nede på min hals, men jeg barberer mig i morges, folkens.
Så der var... Så der var lige sådan nogle lækre klippeformationer hernede. Ej, hvor det simpelthen... Det tror jeg faktisk, det er et af de fedeste steder, vi har været indtil videre, det her. Det er super lækkert og afslappende. Det er alle pengene værd, 100%. Okay, for hvis man har sådan den her gratis drink, man kan få, der er noget skyr, noget banan, noget mango i. Skal vi prøve? Man kan godt smage den skyr der. Det er jo islandsk. Det er jo skyr, det er jo islandsk jo. Skyr. Ja, det er altså en helt fantastisk oplevelse. Og så står der sådan nogle maskiner herovre, der trækker vand nede fra 2.000 meter under jorden. Så den her, det er derfor, der er sindssygt varmt derovre. Så det er virkelig fascinerende, det her. Og bare den damp der bare kommer disende over vandet. Vi kan lige prøve at se her. Der er ingen sigtbarhed. Hoppa, der var han. Vi skal smøre selv ind i det her kogekød her nu. Silica mas, tror jeg, de sagde. Ja, det var bum. Han løser. Som Asling også sagde, så føles det fuldstændig som smør. Det kan du godt lide. Det kan lige prøve at se. Kan du lige se, hvordan man lige... Altså to glade drenge her, der lige får smørtid. Hvor får du smurt der, hva'? Flot fyr. Ja, og du har jo faktisk ikke så meget skæg. De siger, man skal undgå skægget. Kan du godt køre den hele vejen rundt? Nej, hvor du smører dig. Det er virkelig en fed experience, det her. Det kan godt være, at man ligner nogle idioter, men det er sgu meget rart. Så er de altså ved at stærke nu. Nu er de virkelig stærke nu, de her masker her, men nu skal vi lige have en paps. Og der er det fedt med det her armbånd, man får, så kan man bare scanne det, og så betaler man via det. Og det er også det, du bruger til at låse skabe med og komme ind og alt sådan noget. Det synes jeg, det er mega smart. Nu er det blevet tid til den skage. Som I kan se, så begynder den at skalle en smule. Så skal vi... Så, boyen, så er vi ved at være færdige nu her. Det har været fantastisk, virkelig dejligt med lidt afslapning. Der har virkelig været tryk på vores tur her. Der har været i gang i 12 timer hver dag. Så vi tror smart, vi skal op, og så skal vi hen og have noget lækker mad. Lidt lækker mamsis, som I skal se her lidt senere. Men skal ikke komme op, fordi der er ved at være varmt nu. Så er vi altså kommet tilbage ind mod centrum, og nu skal vi altså på Taco Bell's, som er en USA-amerikansk specialitet, som virkelig bare er super lækker. Vi bliver faktisk lidt overrasket over, at de har det her på Island. Okay, skal vi ikke komme ind og få lidt mummiet? Så har vi altså fået vores mad. Vi har ikke fået noget frokost, så derfor kunne vi gå lidt ekstra til den. Vi har købt lidt Hong Nachos noget. Så er der de her tacos. Los tacos. Altså bare lækkert. Vi lige smage her. Det er fandme savnet. Så har jeg også købt sådan en lille wraps her. Alt muligt lækkert i. God kylling i. Friskere. Det smager sgu da godt. Jeg ved, der sidder nogle fotografer derude, så jeg vil rigtig gerne vise nogle af de billeder, jeg har taget. Der er faktisk et billede, som jeg kommer til at vise her lige om lidt, som jeg er faktisk rigtig stolt over. Det var et, vi fik i går, når den her bliver optaget. Og det, altså, det var bare det hele, det timede bare perfekt med, at solen lige kom frem, og der kom faktisk også en regnbue, fordi det lige havde regnet, som kommer sådan henover. Jeg tænker, at I lige skal se billedet. Ja, altså, det er et af de vildeste billeder, jeg har taget, og jeg har været sindssygt heldig med det hele. Der er intet, der er manipuleret eller noget som helst. Det er jeg rigtig, rigtig stolt over, og jeg tænker også bare, at I skal se nogle af de andre billeder, fordi at, jeg er rigtig tilfreds med dem, og jeg synes, de er mega nice. Jeg tænker, at vi runder den her vlog af nu. Der er ikke sikkert ikke nogen, der ved, hvorfor jeg synes, det er sjovt det her. Men det er en intern joke, men der kommer simpelthen ikke til at ske mere nu. Så jeg vil sige tak, fordi I så med. Vi ses igen til næste vlog, som kommer her om 2 dage. Vi uploader hver anden dag, men filmer hver dag. Det bliver den vildeste, det bliver faktisk den sidste Islands vlog, tror jeg.
Det bliver med de vildeste vandfald og nedstyrte fly og alt sådan noget. Så det bliver klasse. Det bliver vildt. Ha' det rigtig dejligt. Hej.